Velkommen til. Lad os tage et kig på noget nyt hi-fi. Den her gang der er det fra iFi Audio. De er nogle driftige herrer hos iFi Audio, der kommer ret tit nye produkter, og et af dem, det er den her Neostream, som jeg har taget med her i dag. Og det er faktisk et super spændende produkt, som jeg gerne lige vil fortælle lidt mere om. Før vi kigger nærmere på den, så lad os lige prøve at tage et kig, hvad der følger med i kassen, fordi der er noget tilbehør, hvor jeg noget af, at det faktisk er ret interessant. Med i kassen til den her iFi Audio Neostream, der medfølger sådan en lille stander, og det er en, du kan bruge, hvis du ønsker at have den stående vertikalt. Den står ret stabil i standeren, så det er 100% sikkert at bruge. Og hvis du vil have den stående horisontalt, så kan du bare stille den, som du normalt vil gøre med et hvilket som helst andet hi-fi-apparat. Herudover så er der nogle kabler. Der er et sæt stereo RSA-kabler til analog forbindelse. Så er der et kort og blåt og ret grimt netværkskabel og et USB-A til USB-C-kabel. Herudover så er der en iPower X strømforsyning, og det er faktisk ret fedt, at den er med, i stedet for at det er bare sådan en standard halvkedelig og halvdårlig strømforsyning, så har iFi vedlagt en af deres iPower X strømforsyninger. De er ret gode, de har meget lavt elektrisk støjniveau, og når man bruger det sammen med noget hi-fi, så er det ret vigtigt. Så det er fedt, den er med. Herudover så er der en antenne, hvis man ønsker at bruge den med Wi-Fi i stedet for kablet netværksforbindelse. Og så er der en OptiBox, og den her OptiBox, den vender jeg tilbage til, når vi lige kigger lidt nærmere på, hvordan du kan forbinde den her Neostream til dit netværk. Der er ikke mindre end 4 måder at forbinde den her til et netværk på. 3 af dem kablet, og en af dem er trådløs. Hvis vi starter med de kablede, så er der en standard netværksforbindelse, der også hedder RJ45, som du helt sikkert kender fra dit netværk derhjemme. Og så er der en M12-forbindelse, og M12 det er sådan en industriel standard med et gevind på stikket, så man kan fastmontere stikket, og der ikke er nogen, der snubler over det, og stikket ryger ud. Herudover er der en trådløs Wi-Fi-forbindelse, og sidst men ikke mindst endnu en kabelforbindelse. Og den her kabelforbindelse, det er en lidt speciel ting. Det er det, som iFi Audio kalder en OptiBox. Og det er simpelthen en converter fra RJ45 eller Ethernet til optisk. Det den gør, er at galvanisk adskille din router fra Neostreamen for at reducere støj. Og iFi Audio de har også en række andre bud på, hvorfor det er en god måde at gøre tingene på. Blandt andet, at man kan trække et optisk kabel fra den her OptiBox op til 1 km uden tab. Og det er jo noget, vi alle sammen går og sætter stor pris på, når vi skal forbinde hi-fi. Det er, at vi kan trække ledninger i hvert fald i 1 kilometers afstand. Udover netværksindgangene, så er der ikke rigtig andre indgange. Der er 2 USB, der er faktisk 3 USB, men den ene det er bare en serviceport. Men der er som sagt også en USB-C-port på fronten, og til den der kan man tilslutte en USB-disk, og det samme gælder USB-A. Den ene af de 2 USB-A på bagsiden, hvor du kan tilslutte en disk og så afspille musik fra den her disk. Jeg fik det ikke helt til at virke, og jeg har på fornemmelsen, at det har noget at gøre med, hvordan den her disk den er formateret, og jeg bruger et macOS filsystem på den disk, jeg har brugt, og det tror jeg faktisk ikke, at den kan læse den her Neostream. Der står desværre ikke noget i manualen om det, men må ikke den skal bruge FAT32 filsystem, som de fleste af de her ting, de skal. Så det har jeg desværre ikke haft mulighed for at afprøve. Som sagt, så var der lige en USB-udgang mere, og den her USB-udgang, den bruger du simpelthen til at tilslutte til en ekstern DAC. Og på den måde så fungerer det faktisk på samme måde, som hvis du tilslutter en computer til din DAC. Så får du altså et bitperfekt signal fra Neostreamen over i DAC'en. Af andre udgange, der er værd at nævne her, så er der en optisk digital eller Toslink udgang, ligeledes til DAC. Der er en koaxial elektrisk digital udgang. Der er en balanceret digital udgang i form af AES EBU. Og så er der et sæt analog RCA, hvor du kan tilslutte direkte til en forstærker eller hovedtelefonforstærker, der har analog indgange. Der er også en 4,4 mm balanceret analog udgang. Der har iFi Audio faktisk et kabel, som er termineret i den ene ende med 4,4 mm, og i den anden ende et stereosæt XLR, så man kan tilslutte den her til en forstærker med XLR og køre balanceret fra Neostreamen.
Herudover så er der en digital udgang mere, og det er det, der hedder I2S, som er baseret på HDMI-standarden. Jeg har ikke selv haft mulighed for at prøve det, men jeg ved, at vi har prøvet den i butikken på en Rogner DAC, som har den her I2S-port. På fronten af den her Neostream, der har man et par knapper. Der er en tænd- og sluk-knap, og så er der en knap, som benyttes til at lave opsætning og aktivere ting i menuen. Og så er der sådan en roterbar knap, og den bruges til at navigere i menuen med. Menuen, den kan man så se på den her lille TFT-skærm, der sidder på fronten. Skærmen her viser i øvrigt også albumcovers og information om kunstner og titel på den musik, som afspilles, og også hvilken filkvalitet, der afspilles. Ideen med den her skærm synes jeg faktisk er rigtig god, og skærmen er også okay, men jeg kunne godt tænke mig, at den havde været lidt større, og så havde haft lidt mere lys i sig. Selv på den kraftigste lysstyrke, der synes jeg faktisk, at den er lidt for svagt oplyst. Det gør det helt sikkert nemmere, når man skal navigere i en menu, at man har noget visuelt at forholde sig til. Den her menu, hvor man får adgang via den lille skærm, den har en række forskellige indstillinger. Og her kan du blandt andet justere skærmens lysstyrke, som sagt ikke er helt lys nok, i min optik i hvert fald. Man kan se systemstatus i forhold til IP-adresser osv. Og så kan man vælge, om den skal vise en avanceret eller simpel betjening. Og nørd som man er, så vælger man selvfølgelig avanceret betjening. Afspillerfunktionen, der kan man sætte den til all-in-one, og det betyder sådan set, at den er kompatibel med både Roon og Tidal og DLNA og så videre på én gang. Hvis man er lige lidt mere puristisk omkring det, så kan man vælge kun at lade den køre én type afspilning ad gangen. Jeg har prøvet det, der er ikke nogen lydmæssig fordel i det, som jeg kan høre i hvert fald, men muligheden er der, hvis man for eksempel udelukkende bruger den med Roon, så er der ingen grund til at have de andre ting aktiveret. Og så er der en lang LED-strip på fronten, og den her LED-strip den viser kvaliteten af internet- og netværkshastigheden. Så eksempelvis hvis den lyser hvidt, så har man en høj båndbredde og har plads nok og båndbredde nok til at overføre store musikfiler fra sin musikserver. En sidste ting i den her menu, det er et valg af 4 forskellige filtre. Og som det oftest er med de her filtre på musikapparater, så er det ikke noget, der går ind og ændrer drastisk på musikken, men det er noget, der går ind og på meget detaljeret niveau og sørger for, at musikken lyder så godt som overhovedet muligt. Og det er specielt noget, der er godt til indspilninger fra 80'erne, som havde en tendens til at være sådan lige lidt hårdere, lidt friske i lyden. Som sagt, så er der 4 forskellige filtre. Der er et BitPerfect, og BitPerfect-filteret kobler al behandling ud. Det vil sige, at det er faktisk ikke filter, fordi den lader bare filen køre rent igennem. Herudover så er der et standardfilter, og det er et minimalfilter og et pre-post-ringing filter. Og pre-post-ringing kan være en fordel igen i forhold til de her lidt ældre albums fra specielt 80'erne. Så er der et minimum phase filter med langsom afrulning og igen et minimalt pre-post ringing filter. Og så er der et GTO-filter, som er et opsamlingsfilter, og det opsamler til 352,8 eller 384 kHz, afhængig af kildematerialet. Så der foregår altså en lige opsamling. Der er ikke nogen skår opsamling eller skæv opsamling her, som nogle gange kan påvirke lyden i en negativ retning. Herudover så er der minimal filtrering, og der er ingen pre-ringing, men minimal post-ringing filter på den. Igen, opsamling, det kan nogle gange være godt, det kan nogle gange være skidt. Det er sådan noget, hvor man kan prøve sig lidt frem. Den her iFi Audio Neostream, den kan streame fra en række forskellige kilder. Hvis du har abonnement på Tidal eller Spotify, så kan du benytte Connect-funktionen på begge af de her tjenester. Og Connect-funktionen betyder meget basalt, at den her Neostream, den kobler direkte op til Spotify eller Tidal server, og det eneste du bruger appen til på din telefon eller tablet eller computer, det er simpelthen til at styre musikken med. Herudover så er den her Neostream også DLNA-kompatibel, og det betyder, at hvis du har en DLNA-server stående, så kan den koble direkte op til den, og så kan du afspille din musik på Neostreamen. Og til det formål, der skulle du kunne styre musikken på en eller anden måde, og det kan man gøre med en UPnP-app til sin smartphone eller tablet. Det kunne være Bubble UPnP. Der findes nogle forskellige udgaver. Der er også en række internetradiostationer, og der er selvfølgelig adgang til alle de danske kanaler og tusindvis af andre kanaler. Sidst, men ikke mindst, så er den her Neostream også Roon-kompatibel, og det betyder kort og godt, at Roon ser den her som et Roon endpoint og sender musikken fra dit Roon-bibliotek
videre til Neostreamen via deres helt egenudviklede netværksprotokoller. Og det betyder så kort og godt, at du får musikken serveret i den allerbedste kvalitet, der overhovedet er muligt via dit netværk. Al betjening og så videre foregår i Roon, og det kan foregå enten fra din computer eller fra Roons egen app, som man kan downloade. Og det hele det fungerer ret godt. Det eneste, jeg har oplevet, der har været et problem, det er, at displayet nogle gange er lidt langsomt til at opdatere cover art og information fra den musik, der afspilles i Roon. Og der er måske en forsinkelse på 5-10 sekunder nogle gange, før den får opdateret den her information på displayet. Det er selvfølgelig et lille irritationsmoment, men det er værd lige at nævne i hvert fald. I forbindelse med Roon, så er der lige en anden ting, jeg lige kan nævne, og det er, at formatmæssigt, der afspiller den her Neostream stort set alt, hvad man kan kaste efter den. Altså PCM op til 768 kHz, MQA, hvis der er nogen, der stadigvæk er til det, DSD. Og DSD, der skriver de, at den kan håndtere DSD op til 512. Jeg har prøvet med DSD 256 album, og det kan den altså ikke. Den hakker og sprutter og gør ved, og spiller måske i 10 sekunder ad gangen, og så stopper den simpelthen. Jeg har prøvet at køre analog ud af den og lade den interne DAC i Neostreamen håndtere den her DSD-strøm og konvertere den til et analog signal. Og nøjagtigt det samme sker her, så det er altså ikke et problem fra min netværksforbindelse. Jeg ved ikke, om det er en software-ting, men det er altså et problem. Alt andet, jeg har prøvet, DSD 128, DSD 64, der har ikke været nogen problemer. Det spiller fuldstændig perfekt. Jeg tror, jeg fik fortalt det, jeg ville om den her iFi Audio Neostream, og det er bestemt ikke, fordi jeg har fået afdækket alle funktioner i den, men det giver i hvert fald lige et indblik i, hvad det her apparat er, hvad det kan, og hvad der måske kunne være lidt bedre ved det. Overordnet set synes jeg, det er et super fedt apparat. Designmæssigt der er det ikke lige helt min smag, men jeg kan ikke rådgive om design. Det er fuldstændig en smagssag. Så hvis du synes, den er fed, så synes du, den er fed, og så er det fedt. Hvis du har lyst til at lytte på den her Neostream, så kom forbi vores butik i Højbjerg. Vi har den stående, så du kan lytte på hovedtelefoner, eller vi kan sætte den til et anlæg. Og vi har selvfølgelig en masse andet hi-fi også, du kan komme til at lytte til. Hvis du har fået noget ud af videoen og gerne vil se nogle af de fremtidige videoer, vi laver, så klik på abonner og giv os gerne en thumbs up, så vi kan se, at det her arbejde, vi lægger i at lave videoer, det rent faktisk betyder et eller andet. Som sagt, tak fordi du kiggede med. Til vi ses igen. Ha' det godt.